Nu har du fået lavet din diskprofil, og vi skal nu prøve at se nærmere på, hvordan du kan læse og forstå mere om dig selv på baggrund af den her situationsbestemte adfærd, som diskprofilen den afspejler. Det er vigtigt at forstå, at diskpersonprofil er ikke en test, i hvert fald ikke sådan en klassisk normativ test. Vi kan ikke sige, at der findes nogen rigtige eller forkerte grafer. Der er ikke nogen, der er bedre end andre. Alt afhænger af den situation og den kontekst og det mål og de opgaver, som man skal arbejde med. Vi kan måske mere betragte diskpersonprofil som et slags papirklip af dig, som viser nogle typiske adfærdsudtryk, men den siger ikke sådan noget om dybden eller sådan en meget dybdepsykologiske sandheder om dig. Vi kan sige, at den beskriver nogle psykologiske motiver og drivkræfters indflydelse på vores adfærd, men stadigvæk på et relativt overfladisk plan. Når vi betragter de tre grafer, så prøv at kigge med på det eksempel, som jeg viser her på sliden. Her der har vi de tre grafer gengivet i graf 1 til venstre, graf 2 i midten og graf 3 til højre. Den måde, som man læser graferne på, er, at man ser på den måde, som graferne falder på, altså om de er meget udstrakte, eller de er mere sammentrængte. I det her eksempel, der er de mere udstrakte, og det kan vi se på den måde, at for eksempel i graf 1, der starter D-værdien helt nede i det nederste segment. Hvis du kigger ud til højre, så kan du se, at der er sådan nogle segmentbetegnelser. Segment 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Og vi siger, at de plottepunkter, som falder i segment 1, 2 eller 3, at der taler man om en lav værdi, et lavt D for eksempel, eller et lavt I det her tilfælde. Tilsvarende dem, der falder i segment 5, 6 og 7, der taler man om en høj værdi, altså et højt C eller et højt S. Og dem, der falder i det neutrale, altså omkring det grå midterfelt i segment 4, siger man, at det er simpelthen et neutralt udtryk. Hvorfor egentlig operere med tre grafer, kan man spørge. Ja, hvis vi så på den måde, som du udfyldte din diskprofil på, så skulle du tage stilling til nogle ord, som du synes, der passer mest eller passer mindst på dig i henseende til den situation, du har tænkt dig ind i, og det skulle meget gerne være en typisk dagligdags arbejdssituation. Og man kan sige, at alle de svar, alle mest svarende, alt det som du sagde, det synes jeg passer mest på mig, det er dem, der danner graf 1, og tilsvarende alle dine mindst svar danner graf 2. Man gør så det, at man trækker det ene fra det andet. Det vil du også kunne se på det her eksempel her, at graf 3 svarene bliver så sådan en mellemproportional eller delta-værdien mellem graf 1 og graf 2. Når vi ser rollemæssigt på den profil, som man danner, så giver det mening, at graf 1 afspejler mest svarende til det, som man synes, man er mest i henseende til arbejdsrollen. Tilsvarende så danner graf 2 så det, man synes, man er mindst i henseende til arbejdsrollen. Og hvis vi tolker lidt på det, så vil mindst i arbejdsrollen svare til det, som man er mest, når man ikke er i arbejde. Og man kan sige, når man ikke er i arbejde, så er man måske i sin fritid, eller måske mere sådan sit oprindelige jeg. Så graf 2 kan tolkes som, at det er det, der repræsenterer dig, sådan ligesom bag ved rollen, når der ikke er de forventninger til dig, som der er i rollen. Og det, som graf 1 afspejler, er så selve jobrollen, eller de forventninger, der er til dig, når du er i rollen, som det, du nu repræsenterer dit arbejde. Og tilsvarende graf 3 er så den, som vi sådan kan fæste lid til generelt set. Det er sådan et bredere beskrivelse af dig. Vi ser også, at der i graf 3 i eksemplet her er tilføjet en betegnelse for neden, hvor der står i det her tilfælde perfektionistmønster, og så er der angivet sådan en slags pinkode 2277 i de der hvide kasser. Og du vil kunne genfinde det samme på den rapport, som du har lavet på baggrund af din egen diskprofil. Du vil selvfølgelig have sandsynligvis en anden end den her, men den måde, som den fremkommer på, er, at man
ser på, hvor plottepunkterne de falder i henseende til segmenter. I det her tilfælde, der vil det være segment 2 for D, segment 2 for I, segment 7 for S og segment 7 også for C. Det giver så den her pinkode 2277, og den vil man så kunne, på baggrund af den kan man så regne ud, eller regner systemet ud, at det svarer til det, der hedder et perfektionistmønster. Du kan så til sidst i din rapport læse om dit klassiske mønster, der er et udtryk for, hvilken undergruppe af diskprofiler, som du tilhører. Når man laver befolkningsundersøgelser, så vil befolkningen selvfølgelig falde ud i forskellige grupper, og du vil i rapporten kunne se, at der er grupper af mønstre med højt D, henholdsvis højt I, højt S, højt C, og i det her tilfælde, der hører den her person altså til gruppen af høje C'er, fordi C'et er det højeste plottepunkt i perfektionistmønstret. Du vil også under de her klassiske mønstre kunne læse sådan lidt sådan på den ene side og på den anden side, og hvad motiverer mig, og hvad demotiverer mig, og hvilken værdi tilføjer jeg til min organisation, og hvordan vi kan udvikle mig osv. Så det klassiske mønster er det, som vi bruger som udgangspunkt for en nærmere bestemmelse af diskprofilen, og også som man kan sige det, man kan udvikle sig med.